Besser? Guten Morgen. Alles haben Glocken gezieht, zu heute am Krieg. Ja, drei Ting ist genau, so wenn ich komme på lige nu. Måske fire. Jeg skal skrive noget idé til en Spørg Kasper-video, jeg skal sende til godkendelse til noget reklameværk. Det skal jeg sende i dag og få skrevet. Så skal jeg kigge på guldtugletøj. Det håber jeg fandme, jeg når i dag, for det er noget, jeg ikke går. Og den sidste, da jeg skal redigere video, som jeg filmede i går til Spørg Kasper, skal lave for Spørg Kasper-videoer. Nu vil jeg lige sidde og skrive den der idé, og få den sendt til Google. Kan det kun, jeg kan tage godkendelse. Det tager kun lige 5 minutter. Jeg har allerede en idé, der skal bare skrives ned. Og så vil jeg sætte mig til at redigere. Så ses vi lige om lidt. Det er jo sidst, når vi skal ud og kigge på tøj, det ved jeg ikke. Men jeg skal i hvert fald lige vågen først. Og redigere vlog. Kæft, det er varmt. Jeg har lige sat mig herude. Jeg har fået sendt det der til godkendelse. Nu venter vi egentlig bare lige på at høre, om det bliver godkendt ideen, fordi så skal jeg egentlig lige handle noget ind og sådan noget, og til at lave det video. Og nu skal jeg egentlig redigere to ting. Jeg skal redigere vloggen, der skal op i dag. Og så skal jeg redigere videre på den der video, jeg lavede i, med nogle plego her i Spørg Kasper her i går. Så ja, nu skulle jeg bare lige have noget luft og sådan noget, så jeg ikke bare blev helt indlukket i dag. Men lad os lige hoppe ind og redigere. Der var skudt noget post. Det er løgn. For fuck, nu der er gået hul i min buks, som... Nå, vloggen den er ved at rendere ud. Den er fucking lang i dag, mand, så det tog lang tid lige at redigere den og lægge musik på. Den skal lige renderes ud, så hopper jeg lige i bad, og så skal vi ned og købe noget til den reklameting, jeg skal lave til Spørg Kasper. Den er blevet godkendt nu, så jeg skal bare lige købe nogle ting til den, og så skal jeg lige i bad nu. Der har jeg ikke lige... Jeg skal købe en tøj, jeg skal simpelthen finde noget. Kigger vi på, vi ser hvad der er. Jeg hopper i bad. Nu har vi fået købt noget tøj og nogle nye sko. Nu skal jeg lige ind og købe det her til det der reklameværk der, jeg skal lave. Så skal jeg lige købe nogle madvarer, jeg skal bruge til den video. Så. Ja, så er der lige et nyt fjernsyn også. Det var det gamle fjernsyn. Så er der det nye. En lidt større. Det er ligesom det står til, bare i Odense. Så det... Ja. Er I med at starte væk? Nogen af jer. Hva? Skal vi lige komme over, eller hvad? Hva? Skal vi have noget sæmme? Ja. Tror du ikke bare, vi skal gøre det? Jo. Jeg tror bare, vi går på banegården i stedet for. Hvad fanden er det, vi er kommet ind i, mand? Hvad er det, vi er kommet ind i, mand?
fyr! Jeg har tårer, jeg skal nå et tog. Nå, undskyld. Ja, det gør ikke noget. I må have en god dag. Må jeg ikke med i video? Nej. Jeg ser så. Ja, kom nu, kom nu. Nej, du skal ikke med i min video. Kig på i pillet. Nej, jeg skal nå toget. Hvad kig på? Ja, det er fint. Kig på i pillet. Skal I gå over til jeres forældre eller sådan noget? Du fik taske og fri, Anna. Og fik taske og fri, Anna. Du fik bare med barn og fri, Anna. Ja, sådan kan man også opdrage sine børn jo. Hallo, lad være med at råbe. Man råber ikke af folk, mand. Har du ikke været? Nå, hvad hedder det? Jeg glemte sgu lige min telefon oppe ved Mathias, der var på vej ned til toget. Så det... Jeg står lige og venter på, at han henter den, så de der børn der ikke kommer efter os igen, når de ser mig. Men ja... Nu er de gået tilbage, så når jeg ikke det tog, jeg skulle have været med, så jeg må tage det senere. Og så... Se hvad der sker videre derfra. Jeg ved godt, det er en meget værkelig vlog i dag. Jeg filmer sådan lidt hister her og sådan noget. Jeg har ikke rigtig forklaret, hvad der er sket, men nu ender vi bare sådan på mobilen, og jeg sveder fucker meget. Ja, for helvede, hold kæft, mand. I levende liv, og du har fandme kamera med dig helt. Ja. Der er nogen, der har røget vand. Hvad? Er der nogen, der har røget has herinde? Ja. Den kan ikke lugte. Ja. Nej, det er skunk. Ja. Nå, men så ses vi jo, Mathias. Må jeg gerne gå nu? Ej, vi skal lige vente, indtil toget kommer. Okay. Så kommer jeg til Nyborg. Jeg tror ikke, jeg har fået fortalt, hvad jeg overhovedet skal her. Men i morgen tidlig, eller i morgen i hvert fald, så skal jeg filme den reklame, jeg skal lave der. Til spørger Kasper. Jeg zoomer den. Så skal jeg filme den video, jeg skal lave, så spørger Kasper, og så skal jeg redigere den, for den skal være klar til at blive sendt til godkendelse mandag. Så den kan blive godkendt af dem, den ligesom skal laves til, og så den forhåbentlig op tirsdag, tror jeg. Det må vi se. Jeg ved ikke, hvornår den skal være oppe egentlig. Det er bare sådan, at det er godkendelse mandag, så jeg skal have den færdig der. Så er en halv travlt weekend her. Fordi på søndag skal jeg i sol med Freja og hendes mor. Så ja, det bliver hyggeligt, men har alligevel små travlt. Men jeg vil stoppe vloggen her, fordi jeg skal egentlig bare for satan, og lukke øjnene lige pytse af. Og så ses vi i morgen. Ikke? Ses vi i morgen, ikke? Jeg er ked af, at det har været sådan lidt rodet blog, men jeg har ikke kaldet blog. Jeg har lavet en del, så ja, fuck nu det. Vi ses, vi går i morgen. Hej.